Og det var, vi tager 2-1 Tobi Køgedal i en uskøn kamp, men hvor fighten selvfølgelig er der. Men hvad er, hvordan vil du beskrive kampen som helhed her, som du ser det? Okay. Jamen, vi får egentlig en god start på kampen. Og når vi ikke scorer, når vi har momentum og har nogle små chancer, jamen så kommer de lidt ind i det, og så scorer de vel på et tidspunkt i første halvleg. Og så når vi ligesom ikke rigtig at få gjort noget ved det, da vi går til pause, så kommer vi egentlig også OK ud igen, og så scorer de jo på et eller andet tidspunkt igen. Jeg kan ikke engang huske, hvornår. Og det får vi først sådan rigtig svaret igen på til sidst i 500 årtid, og så er det næsten for sent jo. Det er vant til at være nogle tætte kampe mod HB Køge her, og det blev det selvfølgelig også igen i dag. Men er det marginalerne, der gør det? Er det HB Køge, der vinder i dag, og ikke os? Jeg ved ikke, om det er marginalerne. Altså, de har i hvert fald to episoder, hvor de er bedre end os, og så får de scoret. Og vi får ikke scoret flere mål end dem, og så er det jo sådan, at fodbold er dem, der scorer flest mål, de vinder. Og så, ja, jeg har lidt svært ved at danne mig et overblik over det lige nu, men det kan være, at vi bliver klogere om et par dage. To snævre nederlag, både til Vendsyssel og senest og så i dag her. Altså, hvordan kommer vi videre fra? Er det bare en kamp her i dag til glemmebogen, eller hvad tænker du her? Nej, altså vi har jo, jeg tror muligvis, vi har stået før og har tabt to kampe, jeg kan ikke huske det. Og der mener jeg også, at vi vandt efterfølgende. Så det er jo bare at arbejde videre med det, vi gør, og det vi er gode til, og så svare tilbage igen i næste uge. Så der er ikke så meget andet at sige til det andet, end at vi må arbejde videre, og vi tror stadig på det jo. Så det skal nok blive fint.